Go Buster! Hej med dig, Buster. Sikke en fin hej-plakat, du har der. Øj, Buster ser sørme træt ud. Jeg ved, hvad han kommer til at drømme om. Hvad er nu det? Finder? Koraller? Hold da op, Buster. Jeg tror, du er nede i havet. Se, hvor han svømmer rundt. Havet er hans nye legeplads. Hvor er her bare smukt. Afsted med dig, Buster. Spring op i luften. Hvor er det bare sjovt. Vent, hvad er det? Det er en kæmpe fisk. Hurtigt, gem dig, Buster. Nå, se. Han er slet ikke stor, han er lille. Der er ikke noget at være bange for, Buster. Men hvem er nu det? Det er Heinz Sham. Se lige alle de spidse tænder. Gem dig, Buster. Skynd dig. Åh, nej. Buster har fået den lille fisk til at vende, og nu er han på vej imod Hein. Hein Sham vil vist rigtig gerne have nogle venner. Men alle virker bange for ham. Skynd dig, lille fisk. Gem dig ved siden af Buster. Vent nu lidt. Hein ser trist ud. Rigtig trist. Ved du hvad, Buster? Jeg tror, Sham er ensom. Han prøvede bare at være venlig. Han har ikke nogen venner. Nemlig, Buster. Tag og hils på ham. Se, han vil bare have nogen at lege med. Buster og Sham har det rigtig sjovt sammen. Havet er et skønt sted at lege gemmeleg. Og at få nye venner. Se, hvor de tumler rundt. Nu vågner Buster. Det var bare en drøm. Nu har du ikke finder længere, Buster. Du er den gode, gamle bus igen. Sikke et skønt undervandseventyr.